Hvad fik du egentlig den der matematikskilde, vi havde for? Hey, prøv lige at se dem derovre. Åh, oh, min stil! Prøv at se Ida og ham der Niklas. Oh, de var klamme, ja. Prøv at se hans hår, ja. Ej, jeg fik faktisk mega god karakter. Jeg fik 10. Mega glad. Rolig nu. Tal ordentligt. Det koster ikke noget. Ida er en sød pige, og Niklas er heldig at have hende. Jeg har faktisk noget, jeg skal sige til jer begge to. Jeg har fundet den her helt fantastiske pige, og hun betyder alt for mig.